Ja, det er jo fantastisk, så glad man kan blive af at flyve drage. Det kunne være, man skulle prøve det. Spørgsmålet er så, bliver det dragvejr i morgen? Ja, da jeg var barn, om jeg så må sige, der skulle det være mange sekundmeter, der skulle blæse, eller meter i sekundet. Det gør det ikke i morgen. Det er altså kun 1, 2, 3 meter i sekundet, så spørgsmålet er, om man kan få dragen op. Den skal i hvert fald ikke veje ret meget. Og så er vejret så i øvrigt sådan, at det nok er ganske klart med en hel del sol. Først på morgenen, først på formiddagen, og så når solen den kommer lidt op, så begynder skyerne sådan at boble en lille smule. Så vi får nok lidt skyer op af formiddagen, og ude på eftermiddagen er det da ikke umuligt, at der kan falde en by hister her. Det bliver næppe sådan de helt store mængder, det tror jeg ikke. Det er temperaturen nok heller ikke helt til. 21, 23 grader, 24 måske, er det nok det kan blive til. UV-indekset 5,7, så er det masser af sol der, hvor man nu er, så er det en god idé at beskytte sig, for 5,7 er faktisk temmelig højt. Til gengæld er der ikke ret mange pollen. I stedet mellem 17 og 28 i dag, og jeg forventer i for sig heller ikke så forfærdeligt mange i morgen, et moderat antal, og bynke er der heller ikke så meget af i øjeblikket, så det er da en positiv ting. Så har vi jo den her konkurrence kørende. Det er jo mandag i dag, så der er en ny serie lagt på nettet, og et nyt indgangsspørgsmål, og svaret på det har jeg jo været lidt inde på tidligere på dagen. Det er sådan set det her spørgsmål om temperaturen, og præmien, som vi jo trækker på fredag, det er et termometer fra Georg Jensen, som man kan